Hop. Kom. Sit. Sit. Basse. Tager du tid på? Ja, bare kør. Prøv lige vent, så skal den lige Nej, bare kør. Jeg har tid på. Bare kør. Vi starter bare. Nej. Kom. Her. Op. Sit. Sit. Du bliver der. Du bliver der, Bas. Rolig, Bas. Rolig. Ja, det er godt, Bas. Det er dygtigt. Ja, det er flot, Bas. Kom. Vi har ikke engang væltet nogensinde. Nej, det er jo imponerende. Godt, Basse.